Mit indfag, det er livsstil, og det går sådan set ud på, at vi laver en hel masse forskellige aktive ting især. Vi har lavet rigtig meget cirkeltræning, og vi har prøvet at danse og lave yoga, og så har vi været på kanotur. Og vi har cyklet rigtig meget på mountainbike. Så sådan set alle mulige forskellige former for idræt og sport, som har prøvet en hel masse nye ting. Det, der gjorde mest indtryk på mig til efterskolens dag, det var nok især det her med, at vi boede i elevhus. I stedet for at bo på gangen. Det synes jeg var hyggeligt, men der var sådan en stemning, at jeg havde sådan en lille familie. På en anden måde, sådan en fællesskab, ligesom en lille gruppe, jeg var sikker på, at man kom til at kende rigtig godt. Og så var læreren rigtig god, altså da vi sådan fik forklaret noget om skolen og sådan noget af en lærer. Det var rigtig godt, og det var sådan en positiv holdning fra lærerne også. De virkede rigtig glade for det og sådan noget. Og så selvfølgelig eleverne, der viste rundt, var meget åbne, og stemningen virkede bare helt god.